Specialundervisning og klasseledelse i det inkluderende perspektiv er et modul på 10 ects point på læreruddannelsen i Esbjerg. Afsættet på det modul, det er at beskæftige sig med klasseledelse og specialundervisning i folkeskoleregi. Man kan sige, at et væsentligt omdrejningspunkt for alle lærere og alle pædagoger, der arbejder i skoler i det her land, det er naturligvis, hvordan etablerer jeg min klasseledelse. På det her modul tager vi både fat i selve klasseledelsesdelen, det, der handler om undervisningsdifferentiering. Men vi har det krydderi på modulet, at det tager inkluderende afsæt, og det tager fat i undervisning som et fag eller som et område, man fordyber sig i. Rigtig mange lærere og rigtig mange pædagoger, der arbejder i folkeskolen, vil jo opleve elever, som øh, giver dem kæmpestore udfordringer i deres daglige undervisning, og de vil også opleve et behov for at vide og have viden om, hvornår er noget egentlig specialundervisning, og hvornår er noget normalundervisning. Den slags temaer belyser vi på det her modul. Det gør vi, mens vi læner os op af nyere forskning, best practice og også de teorier, der læner sig op af både undervisningsdifferentiering og reel klasseledelse.